Så skal vi byde velkommen til Joachim Lindet, ny spiller i Frederikshavn. Velkommen til. Jo, mange tak. Hvad var dine overvejelser, da du havde snakket med Henrik og fik sagt ja til den her kontrakt i Frederikshavn? Jamen, jeg er utrolig glad for at komme herop. Det er en hockeyby i forhold til Herning, hvor det går mere ud på fodbold. Så jeg er sikker på, at der kommer til at være stor opbakning for fansene. Og så kommer det til at være fantastisk at spille ned på isen. De forventninger i de her to sæsoner, du indtil videre har skrevet under med Frederikshavn, hvordan er de på det spilmæssige? Jamen altså, jeg forventer at gå så langt jeg kan sammen med holdet, ikke? Og så forventer jeg også, at jeg udvikler mig selv som spiller, og så må vi se, hvor langt vi kommer. Her i Frederikshavn har vi jo tørstet efter guld i rigtig mange år. Det er 16 år siden sidst. Kan du være med til at få det bragt helt herop til Vendsyssel? Ja, nu vil jeg ikke love noget, men det håber jeg da. Det er da mit mål. Det tror jeg, det er alle spillers mål, når de går ind til sæsonen, at de gerne vil stå med en guldhjelm til sidst. Og så i dag, der fik vi præsenteret en ny træner, og ham kender du jo om nogen, du har haft ham sidste år i Herning. Kan du ikke prøve at sige nogle ord til, om det var det, der var afgørende for, at du tog to med herop, at det var Mario, der blev træner? Nej, det var det ikke, for jeg havde faktisk aftalt herop, inden han kom. Så. Men han er en fantastisk træner, og det havde i hvert fald ikke gjort det værd, at jeg vidste, at han skulle herop, hvis det var. Mange siger, at han er meget, meget hård og har en hård disciplin. Er du enig i det? Nej, det synes jeg ikke. Han stiller krav til sine spillere, og jeg synes, han har en færre træningsmetode og en færre træner. Rigtig stort velkommen til Frederikshavn. Vi glæder os til, det bliver august måned. Mange tak, det gør jeg også.